Hallo Siguru, goddag og velkommen til. Mit navn er Tony Skjold, og i dag der skal vi simpelthen prøve på at spille noget Planet Zoo. Og grunden til at sige det, Siguru, goddag, det er faktisk sådan, at jeg har prøvet at optage den her episode en gang før, men det gik ikke så forfærdeligt godt. Spillet det crashede rigtig, rigtig mange gange. Og denne gang prøver jeg igen. Jeg prøver igen at se, om vi kan optage det. Og goddag, goddag, hvis I ikke ved, at Planet Zoo det går ud på, så går det ud på, at man skal bygge sin sådan helt egen park. Og som I nok kan se, så står jeg lige herover i sådan, hvad skal man kalde det, Asien-delen af sådan kloden. Mm-hmm. Som I kan se, så er der USA her, så er der Brasilien hernede et eller andet sted, og så er der Afrika og alt muligt. Alt muligt, gutter og gutter. Og ved hvad? Vi skal til at starte. Og jeg tænker, vi skal prøve sådan franchise. Og det her franchise, det er, hvor man skal lave sin helt egen park, og ligesom tjene penge og alt det der. Okay. Så hvad vil du gerne kalde din franchise? Jeg tænker bare, vi kører helt plain og kalder den for Let's Play. Boom, I'm ready. Lad os håbe, det ikke crasher. Okay, så jeg har lidt en forventning om, at spillet det kommer til at crash nogle gange i løbet af episoden. Så hvis der, vi sådan taber noget progress, så er det, hvad det er. Oj, ny reward. Ja tak, Clem. Mm-hmm, det tror jeg vist nok lige. Okay, så jeg ved ikke hvorfor. Det er, at vi har en flodhest som billede. Kan man ændre det? Er det en ting? Bet, ja tak, man kan, man. Det er bare så typisk, at der ikke er nogen snitier, ikke også? Det tætteste, vi kommer på sådan en tier, det er den der, ikke også? Men ved du hvad? Jeg tænker lidt, at eftersom vi er over imod sådan Asian og sådan noget, så skal vi have pandaer. Og jeg tænker, hvad med et pandabillede? Hvad med et sødt pandabillede? Banner? Man kan også ændre banner, man. Og så panda, bum, mhm. Panda en valg, og så eventuelt noget bambus. Ved du hvad? Det der, det er godt nok for mig. Alvor stats er... Nul. Men det er fint nok, fint nok, fint nok. Og så nye suge koster 100 af de her point her. De her point, det er sådan nogle speciale point, der er i spillet. Det kan man få ved daily rewards og alt muligt andet. Okay, så lad os lige se her. Vi vil gerne være, ikke i Nordamerika. Vi vil gerne være herover i Asia. Det er der, vi vil gerne være, ved vi ikke? Men ved du ikke, sådan, hvad areal af Asia, jeg gerne vil være i? Lad os lige se, hvor kan vi få pandaer? Okay, good og good dinner. Jeg har valgt at kalde zonen for pandaparken. Og det er der jo en god grund til, ikke også? Vi skal have pandaer. Og udover det, så har jeg valgt et tempereret, sådan, hvad skal man kalde det, klima. Mm-hmm. Så jeg tænker bare, at vi skal prøve at komme ind i det. Det kommer til at koste 100 af de her speciale points, men det tænker jeg også nok går. Oh boy, vi er inde i det, Godokodinder. Okay, så lad os se her, hvad er det her for noget? Så vi er i grønt areal, og der er nogle ting, jeg ligesom skal... nej, sur smiley. Vi er sur smiley på energi, hunger, fest, toilet og education. Fantastisk. Okay, så hvad er det her over? Staff alert. Okay, så jeg har som sagt prøvet at optage en video før med det her for nogle dage siden. Men jeg blev rimelig frustreret over, at det blev ved med at crash. Men nu må jeg give det en chance. Regner med, det crasher. Men jeg kunne vildt godt sådan prøve at tænke mig at prøve at spille det her spil her. Fordi for mig så virker det meget interessant. Så jeg er nogenlunde ved sådan at finde ud af det, ikke også, gutter og gutinder. Men ting med det her spil, ikke også, det er... det er allerede crashet en gang. Det er allerede crashet for mig en gang. Men jeg håber lidt, at denne gang går bedre. At det er lige... Jeg tror, det er nogenlunde lige. Jeg prøver ikke sådan at lave det 100% lige den her park her. Men det skal nok gå godt. Jeg håber lidt, at det ikke crasher igen. Okay, så jeg har lidt et problem. Fordi jeg kan ikke finde ud af, hvordan jeg fjerner det her lille stykke. Den her lille tab. Det gør man med sådan... Er der en bulldozer? Bulldozer. Der må være en bulldozer i et eller andet sted, også? Det er ikke pænt, men... Flatten terrain, tunneling. Der er alt muligt cool. Der, det er lige path. Okay, så kan man... Ja tak, bum, det var lige nøjagtigt, hvad jeg havde brug for. Nu har vi bare sådan en lysplet lige der. Men det er fint nok, det er fint nok. Gutter og gutinder, vi skal til at bygge vores park. Og det vi manglede lige før, det var manglet en masse ting. Nu kan jeg ikke se, hvor det er henne, fordi der er ikke nogen pop-up mere, men hvad skal der ske? Okay, men det var noget med, at vi manglede nogle ting her. Lad os lige se. Animal trading, habitat, du er nødt til at have mindst et. Okay, så der er noget med trade center, og så er noget med nogle facilities. Jeg tænker, gæste facilities. Der, bum, der kom den. Der kom den, bum, der, bum, så lukkede den op der. Okay, så vi skal have et staff room. Okay, så det første staff room. Staff room. Og vi har 39.000 at gøre godt med PT. Det tænker jeg, det er rigeligt. Så hvis vi tager det her staff room, fordi det er rigtig lækkert. Det er rigtig lækkert. Kan vi snap? Vi kan snap to barrier, flatten ground, highlight hidden barriers. Det ved jeg ikke, hvad er, men okay. Så vi sætter et staff room her. Ikke også sådan, bum, der. Så er der en staff room. Godt. Hvad er mere brug for?
Så har vi Staffroom, hvor den har vi tjekket. Så alle de her ting, det er seriøst noget, vi har brug for. Fantastisk. Så er Keeper Hot. Hvad er det, Keeper Hot? Lad os lige se. Keeper Hot. Keeper Hot, det må være, hvor keepersne er. Jeg har ingen else, okay? Men jeg tænker, det kunne faktisk være ret lækkert. Hallo? Nå, den kan ikke trække sig så langt væk. Okay, så hvad en rotator man kunne? Nej. Control? Nej, nej. Nej. Okay, så nu har jeg sat hej på. Du har ikke mening. Du har ikke mening. X. Nej. Z. Okay, jeg tror, jeg ved det. Okay, så hvis vi trykker C nu. Nej. Nej. Oj, det her ser faktisk ikke dumt ud. Oj, så jeg fandt ud af, hvordan jeg rotater den. Det gør jeg på Z, tror jeg det var. Spørg mig ikke, hvorfor knappen den er det. Men prøv lige at sige det her. Det der, det ser mega cool ud. Oj, så hvad mangler mere? En karantæne. Det kan være, der er nogle dyr, der ligesom skal komme i karantæne, hvis de ikke opfører sig ordentligt. Workshop. Vet surgery. Trade center. Den skal vi have. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg er blevet rimelig glad for de her sådan... mørkehus, kan man kalde det. Noget den stil. Fordi jeg synes, de passer godt ind. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, de passer rigtig godt ind. Okay, så vi har et trading center lige her. Så mangler vi kun fire ting endnu. Vi mangler en surgery. Slap af, det er en stor bygning alligevel, man. Men ved du hvad? Den er plantet. Og jeg synes, den passer godt ind. Jeg synes, det er dejligt, at vi ikke får lavet det sådan for ens. Okay, så lad os se. Workshop. Bum. Det er sådan en lille kasse her. Den ting er der... døren er der. Okay, så hvis døren den er der, så kunne vi eventuelt vælge at lægge den her over, ikke også? Kom nu. Snap nu! Sådan der. Ja, Eventuelt lægge den lige her. Bum! Så det ligger den der, men perfekt. Så mangler vi bare sådan at få noget path til den. Nej. Det der er jeg tilfreds med. Det der er meget godt. Fantastisk. Så mangler vi Research Center. Bum, der er Research Center. Og så mangler vi en Quarantine. Og slap af, det er også en kæmpe bygning, og det koster også 5.000, men det vil sige, at vi er nede på... den skal vi herovre. Vi tager den lige... Skal vi sådan dreje en lille smule, bare for at gøre lidt fancy? Ved hvad, det gør vi. Sådan der, mand. Så er der to veje. Nej, nu begyndte det at regne. Selvfølgelig begyndte det at regne. Og ved hvad, jeg håber virkelig, at... gamet, det er savet. Er det det? Kan vi lige sådan lave et save? Er det en mulighed? Save suge. Bum. Vi skal være sikre på, at sugen er savet. Men er det autosave? Jo, online. Nice, jeg er online, man. Animal trading er vi inde på lige nu. Og kan vi få en panda? Er det en ting? Kan man søge efter? Man kan ikke søge efter. Hvorfor kan man ikke søge efter en panda? Jeg synes, det er meget interessant, hvordan man sådan kan få tingene til at snappe i det her spil her. For ikke at sige det. Sådan mere end det. Men prøv lige at se her. Herinde, Gudogunina, der kommer vores to første buer til at være. Og nu siger jeg to, fordi jeg tænker, er der ikke plads til to buer herinde? Eller skal vi have, ved hvad, vi tager et enkelt. Vi tager et enkelt bur herinde. Og jeg ved dog ikke, hvad slags bur det skal være endnu, hvad der overhovedet skal være derinde. Men det er ret mørkt lige nu, så jeg tænker bare, at jeg vil bygge sådan muret færdig. Og så forhåbentligvis er færdig, når det engang er dag. Som man nok kan se, Gudogunina, så er det simpelthen blevet dag, og jeg er ikke færdig endnu. Overhovedet. Og hvad er det her? Habitat gate? Wooden habitat gate? Jeg ved ikke rigtigt, skal vi tage et habitat gate? Og så Og så vi kan vælge at have en dør et eller andet sted. Jeg ved ikke rigtigt, kan man få den til at snap på nogen måde? Angle snap? Length? Så det kan vi ikke. Men hvad så, hvis vi bare tager den nogenlunde i midten her? Bum! Sådan! Den er ikke i midten, gudogudinder. Jeg ombeslutter mig nemlig, fordi jeg vil ikke have, at det skal se for sådan for ens ud. Så habitat dimsen, den er herovre. Jeg ved ikke rigtigt, om det er en god... eller et rolle ting. Det må vi lige se til. Men habitat døren er der, og som I nok kan se, så har jeg ikke fået bygget hele den her ting her. Det har været morgen i noget tid, og det var ikke det, jeg trykkede på. Det har været morgen i noget tid, det har faktisk været morgen i et par minutter efterhånden. Klokken er 13:30 lige pt, og det er dejligt at være udenfor. Men jeg ved stadig ikke, hvad dyr jeg skal her i. Nu har jeg bygget selve sådan størrelsen på det, men selv... der er mange af de der Indian peafowl, eller puffowl. Altså, det kan godt være, at de her, de er tæt på, på ikke at ligesom at være brugbare mere. Men det er to fugle. Fertilized gene. No! Okay, så den er langt fra særlig godt fertilized gene. Og jeg ved ikke rigtig, hvad dyr man skal købe, for at det bliver godt. Ved I hvad, gudogudinder? Vi køber to påfugle. Og vi gør det for de her specielle, sådan valuta-agtige dimser, fordi jeg kan ikke rigtig finde nogen andre måder at gøre det på. Hvis der er nogen af jer derude, der ligesom ved det, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Men vi køber denne her. Kan vi... adopt. Bum. Jeg troede lige spillet crashede, det gjorde det ikke. Jeg har seriøst frygten for hele tiden, at spillet det crash. Fordi jeg har nemlig også fundet...
der var en... Åh, det er bare løgn. Der var sådan en lys... hvad skal man kalde det? Hvad er det, vi har købt? I min tidligere park, der købte jeg også en påfugl. Men der købte jeg ikke den her prestigefyldte påfugl. Men det vil nok... den koster også 10'er den. Det er en Indian Puffer. Og så lad os lige se her. Er der andre påfugle? Indian Puffer. Vi har købt en... Var det en mand eller dame, vi havde købt? Eller en hundhand? Det var en hund. Okay, så vi skal have en hand lige pt. Ved hvad? Vi køber denne her. Bum, så er den købt. Mhm. Okay, så vi har ligesom købt to påfugle nu. Og jeg har ingen anelse om, hvad påfugle de skal have af ting og sager. Lad os lige se her. View market. Jamen, jeg har reddet nogle dyr. Hvordan sætter jeg nu dyrene ind i det her habitat her? Ah, okay. Goodenner. Jeg har fundet ud af det. Det man gør ikke også, hvis vi lige går ud. Man trykker her ned i animal trading. Så går man herop under animal storage. Så trykker man på det dyr, man gerne vil have ind. Tænk som den her Indian puffugle. Og så trykker man move herned. Jeg forstår ikke, hvorfor at det skal være så besværligt. Men ved hvad, det vil nok. Det vil nok, vi har løst det. Og jeg har påbegyndt ligesom at lave deres habitat. Fordi de skal have et mega nice habitat. For lad os se. De har en fantastisk nice... et eller andet. Hvad laver... Så popper du den bare ind der, mand. Prøv lige at se den. Vores første puffugle. Der kommer også næste. Ja. Prøv lige at se. Ja, lige oven i natten, ikke også? Hallo? Ja, der er to påfugle, mand. Prøv lige at se, gutter. Da. Det er vores første habitat. Jeg er fan af det. Jeg synes, jeg har gjort det godt i forhold til det første habitat. Og prøv lige at se. Slap lige af, mister, ikke også? Hvem har kaldt dig? Så prøv lige at se denne her, ikke også? Det her. Ej, det har du bare ikke gjort, mand. Nej. Så er det der, det er godt. Nej, gider du lige slappe af med det der? Det var da ubehageligt. Men prøv lige at se den. Er den ikke nuttet? Du larmer altså, mate. Men prøv lige at se, er den ikke nuttet? Jeg går lige. Okay, så vi har en... hedder den Renas? Er det den hedder? Okay, så kan man navndøbe... Jeg tror, man kan navndøbe. Apply or remove. Okay, kan man navndøbe? Slap lige af, ikke også? Okay, så navnet, det er lige P.D. Renas. Det kan jeg love dig for, det ikke er. Det er handen, det her. Jeg har valgt at kalde den for Caesar, a.k.a. Caesar. Mm-hmm. Og så den her over. Den hedder Freja. Er det ikke bare mega cool? Jeg går lige. De skal have noget til sit sådan facility habitat, det er det, man kalder det. De skal have noget til sit habitat. Jeg ved ikke. Habitat, bedding, extra large. Jeg ved ikke rigtig, har brug for en bedding. Det har de vel. Bedding small. Vi kan lægge beddings herind. Ved du hvad, vi lægger to? Editing wood. Okay, så vi kan lægge to beddings herind. Mhm, fantastisk, mand. Så har de også noget at lægge på. Har de? Ligger den så? Ja. Prøv lige at se det der. Prøv lige at lægge dig så. Yeah, mand. Prøv lige at se, så ligger den så på bedding, mand. Fantastisk. Og det regner, kudokudinder. Det er en kedelig park, det regner. Og apropos kedelig park. De skal... Lad os lige gå herned. Der, bum. Der mangler... Okay, så de har åbenbart toiletter. Det er åbenbart en ting, de har. Jeg har ellers ikke nogen toiletter i parken, men jeg tænker, vi skal have toiletter i parken. Vi skal have mad i parken, så de kan spise noget. Det må være under facilities. Bum, der er toiletter, og så er der en masse ting her. Man kan blandt andet købe sådan en food stander, og den ting, eller sådan en drinking stander. Og det tænker jeg, vi skal have. Jeg ved ikke, om jeg vil have det herinde. Det vil jeg nok i teorien, så vi sætter en der, bum, og så en food, her. Bum, fantastisk. Prøv lige. Slap af nogle syge lyde, mand. Men prøv lige at se det. Er det ikke mega cool? Nu har vi toiletter. Lad os lige se, hvordan har det nu. Og så education. Jeg ved ikke rigtigt. Kan man... I kender godt de der skilt, der er i suge, ikke også? Dem der, hvor der står et eller andet på. Er det education, eller hvad er vi ude i? ATMs, ved hvad vi skal have en ATM. Og den stiller vi... jeg har da ingen anelse. Hvor stiller vi en ATM? Bum, der er tre ATM'er lige der. Fantastisk. ATMs, det er sådan nogle... donation box. Dem skal vi have nogle af. Men sådan ATM'er, det er sådan nogle ting, man kan bruge til at hæve penge med og sådan noget. Så jeg ved ikke rigtig, benches, security, staff facility, small animal. Der, animal education board. Så vi kan vælge at have et stort board, eller vi kan vælge at have sådan nogle små nogle. Education board. Mm-hmm. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er sket det der. Hallo? Hvorfor blev det alt sammen hvidt? Jeg har et spørgsmål. Okay. Jeg ved ikke lige, hvorfor det alt sammen blev vidt, men det vil nok, jeg har fundet ud af det. Jo, hvor du nuttet. Ja, du er. Prøv lige at se den. Er den ikke nuttet, gudokadiner? Vores første dyr i parken. Men ikke vores eneste, fordi nu hvor vi har parken op at stå,
så tænker jeg, at vi godt kan nå at lave endnu en indhegning. Og jeg tænker, at vi bare laver den herover i. Eventuelt sådan en meget mærkelig sådan formet indhegning. Det har jeg ikke noget problem med. Så hvis vi eventuelt gør parts. Aha, laver sådan en her. Og så eventuelt bare gå. Ja, yeah, sådan noget her, lignende det her. Vent, goddag, goddag. Prøv lige at se hernede. Vi har kun 6.000 moneters, og det går pt nedad. Og det vil sige, jeg tror ikke, vi har råd til ligesom at bygge et nyt habitat. Men lad os lige kigge på det. Purchases. Cashflow. Cashflow, den går nedad, eller hvad? Ja, cashflow går pt nedad. Der er noget income. Det er med noget ticket sales, der får mest indkom. Shops. Vi skal have nogle shops. Vi skal have en shop, gutter og gutinder, ellers så går det bare nedad. Habitat, facilities, gæst og en shop. Merchandise. Okay, så lad os se her. Den kommer til at koste os 2.000 moneters, men det vil nok. Det vil nok. Det er en investering i fremtiden. Er det ikke det, man skal kalde det? Så hvis vi sætter den her, det er nok lidt fortrængt, er det ikke? Så hvis vi nu sætter den herover, lige her. Ja. Lige her, man. De siger lige pt, at prisen på de her tickets, de er lidt for store. Eller, der er nogen af dem, der er ikke rigtig. Åh, nej. Så der er nogen, der klager lidt over, at de kan se staff facilities og alt muligt. Så det skal vi selvfølgelig have fikset på et tidspunkt. Men lige nu, så er det okay. Vi skal dog også sætte billetprisen op. Er det herinde, man gør det? Det plejer at være sådan herinde. Er det så herinde? Pandaparken. Her. Så adult. Så hvis nu trykker, eller sætter adult til 14, ikke også? Og sætter child til 9. Fordi så betyder det ligesom, at familier, de har sådan en større chance for at komme herind, ikke også? Så der er animal rating. Den er ok. Vi har en park på en stjerne. Gud, og kunne ender. Fantastisk, men. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er andet end at vente. Og så se, om det går nedad. Går priserne nedad? Jeg beder, om de ikke gør det. En VIP-gæst er simpelthen ankommet til din suge. Hvad er det for noget? En VIP-gæst? Okay, så det her, det er åbenbart en VIP-gæst. Jeg ved ikke hvorfor, men det er det. Så hej. Bum, så har jeg sagt hej. Det fik vi 20 af de her sådan coin for. Ja tak, man. Det er sådan, det betyder, at vi har fået. Det var sådan set vores to påfugle, at den der person lige er sådan betalt. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det er åbenbart en ting. Og en anden ting, gutter og gutinder, det er, at jeg har taget lån. Jeg har taget lån for, at det var muligt for os at ikke gå i minus. Okay, lån periodisk, lån interest, animal food. Og så det vi betaler pt mest for, det er alle de staffmedlemmer vi har. Og så hvis vi nu tager og kigger på, hvad har vi af staff? Animal training, zoo, det er zoo, man skal under, og så er det staff. Og så vi har tre vendors. Vi skulle måske overveje at fyre en af dem. Det tænker jeg lidt, vi gør. Det var måske en dum investering, men prøv lige. Alt det ulige. Men prøv lige at se det her, gutter og gutinder. Det her, det er en hvid påfugl. Gider du ikke lige. Nej, du skal jo ikke jokke i det der, man. Men det her, det er en hvid påfugl, gutter og gutinder. Og jeg prøvede lidt at investere i den, fordi vores penge, de går altså nedad. Det gør de. Vores penge, de går meget nedad i taxes, ongoing expenses. Det er staff wages, den er altså rigtig højt. Og det lånet simpelthen også. Lånet, det er også ekstremt højt med sådan. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, vel? Power cost, habitat, repair, finance. Så vi får 1.000 moneters for ligesom at have en årlig profit på 2.000. Det tager jeg. Ja tak. Bum, så er det claimet. Som I kan se, så har vi 16.000 et eller andet nu. Og jeg har faktisk begyndt at lave det næste habitat, selvom jeg ikke vil gøre det i denne episode. Men det er ikke fordi, jeg kan se, at vores penge de er minus. Og jeg har brug for et nyt habitat. Jeg har brug for et nyt dyr. Jeg er i gang med sådan at lede efter dyr. Jeg har ikke rigtig fået nogen måde på, hvor man kan søge efter dyr. Og hvis der er nogen af jer derude, der ligesom har en idé til, hvordan jeg søger efter dyr, så må I bare gerne skrive ned i kommentarfeltet. Fordi jeg vil meget gerne have en pandabjørn på et tidspunkt. Og det bliver lidt nede, hvis jeg skal stå og rulle igennem alle sammen. En springbuk. Aha. Okay. Fantastisk. Jeg ved ikke rigtig, hvad for et dyr, jeg skal have nu. Om det skal være et vortesvin, fordi der er rigtig mange af dem, ikke også? Der er rimelig. Der er en zebra. Der er en zebra, og den er rigtig, rigtig billig. Og det er nok, fordi den har en mega dårlig gen, men. Nej. Oh my god, jeg har fundet ud af det. Prøv at se her. Hvis man trykker her på den her igennem species, så kan man se det. Og samme her med kvalitet og alt muligt. Der er alt muligt, man kan vælge. Okay. Så vi vil meget gerne have et lille dyr. Og jeg tænker, er det noget med en antilope? Hvad er en bongo? Hvad er det, en bongo er? En bongo ser sød. Jeg ved ikke, hvad en bongo er, men en bongo ser faktisk ret sød. Okay, så der er en bongo her. Den er ikke særlig god. Skal vi have en bongo? Vores nye
dyr er lidt større end jeg troede. Men det vil nok. Jeg håber lidt, at de der dyr, der er plads nok herinde. Det ligner dem måske ikke, men... Prøv lige at se, men bare de kan hoppe over hegnen. Hvad det er? Det her, det er en okapi, hvis I er i tvivl, okay? Og jeg ved selvfølgelig godt, hvad en okapi er, ikke også? Det er, en halv zebra, tydeligvis. En halv zebra. Gider I lige slappe af? De socialiserer, ved hvad det er fint nok. Så længe de socialiserer. Okay, så lad os se her. Short grass. Grass long. Okay, så de skal langt fra at have langt græs. Okay, så vi skal til at bygge deres habitat nu her. Oh boy, prøv lige at se. Er det ikke virkelig cool? Ærgerligt. Der er ikke så meget lipid. Åh nej, hvad er det for noget? Fighting due overcrowding. Nej, hallo. Det kan ikke passe, at okapier... De, har de ikke plads nok? Er det det? Er de sådan, kæmper de mod hinanden, fordi de ikke har plads nok? Lad os lige se her. Habitat content. Vi har brug for Vent. Det skal vi da også tjekke herover. Så er der noget, vi mangler over i det her habitat? De mangler feeders og bedding. Så er det klart, der ikke sker noget, man. Så ved du hvad? Vi skal have feeders. Habitat, feeders. Ja, goddag. Jeg tror ikke, at de her dyr, de går an. Så ved du hvad? Vi sælger dem. De her to, de bliver solgt på det, ved jeg ikke, tasmaniske marked. Jeg har ingen anelse. Men næste gang, goddag, så har jeg fyldt den her op med sådan nye dyr. Fordi det her, ikke også? Det er ikke for godt, vel? Det er ikke for godt. Men ved du hvad, goddag, og hvis I kunne lide dagens episode i dag, så må I meget gerne smide et like. Udover det, så husk at smide en sød eller en grøn til dokumentar dernede i kommentarfeltet. Og så som sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så fortæl mig da lige, om I gerne vil se mere af det her. Og så ses vi næste gang. Bye!